Bare film videre, ikke? Jo. Klart. Oh god, Smiling. jeg hader det her så. Skal lave spejlene. Om den er alt for meget sol i, den her. Okay, smil. Jeg synes, det er helt vildt nederen. Okay, bare smil ind til mig hele tiden. Det kan det her. Du skal ikke være skuld og sådan noget der, vel? Hvad? Du behøver ikke at være skuld og sådan noget der, vel? Nej. Men hvad skal jeg gulv på? Nej. Heller ikke på toiletterne. Nej. Jo, Ingrid. Nej, gør der. Jamen gør. Du skal være skuld hver dag på toiletterne. Så hop ind i billedet. Okay, lav et lille spring med fødderne. Lav et lille spring med fødderne. Nej, jeg skal lave sådan en der. Næste gang jeg kommer ind i billedet, så laver jeg den der, hvor man hopper op og banker sammen i hælene. Ej, jeg kan finde ud af det. Fuck, hvor sejt. Jeg glæder mig allerede til det. Jeg er ikke sikker på, at jeg kan. Okay, Det er endnu gør det. sjovere, hvis jeg ikke rigtig kan. Gør det. Nej, jeg gør det næste gang jeg kommer ind i billedet, og skal over og hente noget lige om lidt. Og smil. Det er så akavet for det her. One day in Ingrid's life. Okay, jeg er ikke sikker på, at jeg kan. Jeg er klar. Okay. Du gjorde det. Jeg filmede noget på dine fødder lige da du gjorde det. Hvad? Jeg filmede noget på dine fødder lige da du gjorde det. Nice. Nå, det var ret fedt. For du gør det ordentligt, mand. Sådan der er jeg slet ikke. Jeg er sådan, ja, 2 minutter, så er det Men færdigt. det er fordi, at det skal vises for alle, så er det sådan lidt... Jeg kan synes, det var irriterende, hvis det var sådan, der normalt. Hvad? Folk jeg synes, det var irriterende, hvis det var sådan, der Ja, hvis normalt. jeg bare var glad for alt. Ja, Ja. Jeg tror, vi snakker lidt for meget sammen på en måde. ja. Okay. Hvad er det, man mangler? Tøm skraldespanden. Ja, det er ubehageligt. Okay, Så tager du skraldespanden, og så løber du sådan op og gør sådan ind i kameraet. Jeg skal også lige skrubbe toiletterne. Det kan du lige gøre, hvis jeg ikke filmer, fordi ellers bliver det lidt for langt, tror jeg. Og så går du og gør sådan ind i kameraet.